Willkommen. Willkommen zu Osnitzu. Willkommen zu Osnitzu. Det her klaver, det tager overhånd, kan jeg mærke. Vi åbner. Nummer 7. Og vi skraber med denne. Det er et hjortehorn. Og vi har en af hver. Vi har 100 kroner, vi har 250, vi har 300, vi har 1000 og vi har 10.000. Og så har vi en stok. En stok har vi. Den må... Den er... Det er en stok. Det er 10.000. 10.000 til stokkefar. Vidste du, at kravlenissen er en dansk tradition? Nej. Ej, nu er der... nu er der kommet drys ned i klaveret. Satans! Wish you a Merry Christmas, we wish for a happy new year. Ej, så stop dog. Jeg er lidt træt. Det er fordi, jeg kom til at spille Counter-Strike og drikke en lille øl, et par store øller i går. Det er derfor, jeg er lidt træt. Jeg er ude af bajer og CS-træning. Vi trækker et fra den dybe hat. Og i dag hedder afsnittet... Tove. Tove, sæt dig ned, Tove. Tove. Jeg er sgu for gammel. Tove. Tove. Vi skal til. Hvad kalder man en pony, der har mistet stemmen? Er der nogen, der kan gætte det? Bare kom nærmere. Sæt dig ned. En lille hæst. En lille hæst! Så er det fordi, den lille hæst, den har siddet og drukket bajer og spillet Counter-Strike lidt for lang tid, og så er den på en hel fået noget gammel bajer og gær ned i halsen, og så den blev en lille hæst. Eller... Nej, jeg går i seng. Ja, jeg siger, jeg går i seng, Tove. Gå! Tove. Så,